Stop it up. Vi er fremme til København. Det siger jeg. Første gang vi er i København, vi er lige kommet ind med toget. Vi har en kæmpe dag foran os. Vi skal i Tivoli, og vi skal på Rådhuspladsen, og vi skal besøge Natholdet måske. Ja. Ej. Og ved du, hvad der er for Natholdet? Det er jo vores telte. Velkommen til vores vlog. Det bliver fantastisk. Du skal filme op på mig. Ikke også? Ikke ligesom det. Jeg prøver. Lad nu være. Så er vi her. Det er ærgerligt, at vi ikke kunne få en til at, ligesom at optage det her. Hvad? Så kunne vi stå der foran Tivoli sammen. I stedet for, at det kun er dig. Ja, hvis så skulle vi jeg tænkte, at vi ikke skulle have låst os ude. Ej, hvor er det spændende. Men nu er vi kommet til København, og nu skal vi over til den rigtige indgang, fordi den her indgang er lukket i Tivoli. Så nu skal vi over til den rigtige indgang, før vi kan komme ind i Tivoli. Yeah! Kom. Jeg glæder mig. Hov, ikke så hurtigt, Sebastian. Til Tivoli fandme. Så er vi ankommet til Tivoli. Og der er åben. Lad os hoppe ind. Har du glemt nøglerne? Nej, der skulle være åben. Altså, så er det sådan nogle nøgler, man får sendt til posten, sikkert. Har det den døde? Ej, fuck god. Ej, der er flere, mand. Så er vi bare i byen. Så er vi i storbyen. Så står vi på Rådhuspladsen. Skal vi gå ind? Ja. Okay. Fedt, mand. Det er et billede af mig, der står her. Ja. Fedt. Fedt, mand. Jeg skal være stille. Ej. Ej. Gå. Det er altså grineren. Gå. Se, hvor fint du. Sebastian! Vil du lave den der? Ja, prøv at se om du kan finde herop. Hvad har du gang for? Du skal ikke gå væk fra mig på den måde. Hvis du har tænkt dig at gemme dig, skal du sige til mig, at jeg bliver pisse bange, mand. Ja, au! Sebastian, se nu. Lad nu være! Sig hvem det er. Godt, det går. Godt, det går. Hold kæft, mand. Ja. Nu har vi set Rådhuspladsen. Lad os tage ned på Strøget. Ja. Jeg har altid drømt om det. Så er der sådan en hummus, mand. Så det, Ahmed. Here's the big one for me. Yes, and the guza manzoua, ja. The small one for you. Big one for me. Oh, okay. No? Thank you so much. Skål. Skål. Gav mig kort. Jamen sådan. Ja, og så sæt dig her. Velkommen til den her Københavner Special Soft Ice Challenge, hvor mig og Kors skal spise om kap. Er du klar? Ja. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5. Kom, lad være. Nej! Der er stadig lidt tilbage, hvis du har noget. Lad være med at tage mad op fra jorden, det har vi snakket om. Skal I dæmpe ned? Ej, Kåre, bliv. Jeg tager kameraet med. Nej. Stop det der. Det er din skyld, jeg tabte den. Du kaster den efter mig. Fedt med mor. Kåre, vi er kommet til Danmarks højeste bygning. Åh.
Nu har du set det. Lad os komme videre. Nej, Sebastian. Nej, vi tager lige derop. Nej, der er vildt langt op. Ja, det er da okay. Så kan vi se hele byen deroppe fra. Kom nu, Sebastian. Nej, det gider jeg ikke. Så tør du ikke, eller hvad? Sebastian. Vi er kommet op på toppen af Rundetårn. Og det var ikke så hårdt, som jeg havde regnet med. Lort. Ej, hvor var det sjovt. Kom jeg aldrig igen. Kåre, to gode nyheder, jeg har forberedt hjemmefra. Den ene er, at jeg har skaffet adressen på, hvor natholdet ligger. Seriøst? Ja, mine damer og herrer, nu skal vi ud og se natholdet. Men endnu federe er, jeg har lige fundet et løbehjul, der virker. Hvor vi er nu, der hvor de filmer natholdet. Vi har fundet ud af det herude, hos T2 Lorry, at natholdet bliver filmet. Jeg fører ordet, sådan. Ja. Hej. Kæmper lidt ned, så du kan se. Hej. Vi er nu hos Lorry nu, og skal finde natholdet. Velkommen til nat. Hold kæft, hvor er det? Det tager det her er alle de store pisser. Ja. Har du Anders Breinholt pisser her? Ja, selvfølgelig tager det. Når han sit arme. Fuck, kom. Hvor er det sej, man. Nej, det er mig. Ej. Så er der en til mig. Ej. Du må også gerne tage en til mig, Sebastian. Nej, det er vigtigt til. Kom. Kan man gå derind? Ej. Hvor det mørkt. Fuck! Ej. Vi skal være med i nærholdet, Kåre. Shit. Nej. What? Det er Anders Breinholds trøje. Og her kommer Sebastian. Prøv lige at gå ud igen. Og her kommer Sebastian. Fra natholdet, her kom, hvad? Vi er bare inde i natholdet. Vældig, vældig, kom vældig. Nu er publikum til natholdet. Prøv at sige, så kan jeg være vært. Nej. Kom nu. Ja. Nej. Ej. Sidder lige backstage og venter på, at jeg skal ind i natholdet. Chips. Back me up, bro. Prøv at se alle de knapper. Vi er i luften. Og byd velkommen til Sebastian om lidt. Jeg ved ikke, hvor du er henne, Sebastian. Bærestræk. Hvor? Han først var en publikum. Nu har han Anders Breinholt trøje på. Og nu er han heroppe. Velkommen til natholdet. Mit navn er Sebastian Søndergaard, og jeg er den nye Anders Breinholt. Og publikummet går amok. Yeah. Og så skulle jeg ligesom spille instrumenter her på hele den store scene. Og så vil jeg gå herop. Og så vil jeg ligesom søge. Ja. Må jeg? Vi laver talentshow herinde. Ja. Så kunne jeg være. Hvad? Så hvis du vil være med i talkshowet, så skal du sætte kamera på stativ. Okay. Så gå ud af billedet. Du skal ikke gå herover. Gå derop, fordi så kan jeg først introducere dig. Ja. Normalt vil du være at finde i
i sådan en keyboard-situation, hvor du vil være lidt væk fra scenen, men i dag har du fået lov til at være medvært. Nyt i Korsgaard, lige nu. Lige nu, så er jeg jo i gang med at skrive sådan en EP, hvad jeg selv kalder det, en slags emotional picture. Ja. Bare på lyd og vokaler på trommer, og så også lidt noget fløjte i gang imellem. Og sådan. Men den skal ligesom handle om... Kåre, træk vejret. Jeg er bare lidt nervøs. Men damer og herrer, nu er det blevet tid til aftens første kors, og så bare ligesom i mørket, og så bare fryd. Kåre. Sådan. Og jeg har faktisk taget en lille gave med til natholdet. Husk, det er min kop. Ikke? Men skulle jeg ikke også have en kop? Nej, det er min kop. Slip! Nej. Det var Anders Breinholds kop. Nej, det var ikke Anders Breinholds. Det var ikke den kop. Jeg tror bare, vi skal væk herfra, måske. Jeg går først. Okay. Kom, til mig. Det var fandme sjovt, Sebastian. Ja. Husk, tag toget mod Esbjerg, ikke? Mod Esbjerg. Jamen, skal vi ikke følges? Vi ses derhjemme. Sebastian! Ja, vi ses, Kåre. Sebastian, lad os lige følges. Nå, men det var så dagens vlog, hvor vi var inde og prøve alle mulige eventyr. Så ja, tak for denne vlog. Tak for denne gang. Vi ses der. Vi ses på nettet. Og have det rigtig, rigtig godt. Hej!